Jeg hedder Lilla Emik Sørensen, og jeg arbejder som miljøkoordinator i Metroselskabet. Min vigtigste opgave er at sikre, at vi tager størst mulig hensyn til miljøet, mens vi bygger og driver metroen. Så det er en vigtig rolle at sørge for, at størst mulig hensyn bliver taget. Hvis man ser bort fra cyklen, så er metroen det mest miljøvenlige transportmiddel, der findes. Vores vision er, at metroen skal være blandt de mest miljøvenlige metroer i verden. Og det kræver, at vi tager hensyn til miljø og naboer. Vi har formået siden år 2008 og indtil nu at på årlig basis at nedbringe energiforbruget med 8 millioner kilowatt-timer. Det kan man sammenligne med 5.000 danskers årlige gennemsnitlige energiforbrug. Lige nu står vi i Cityringens fremtidige vaskehal, hvor vi skal vaske togene. Og her i vaskehallen, der genbruger vi vandet, vi vasker togene med op til 80%. Vi har et rensningsanlæg udenfor, hvor vi renser vandet, efter vi har vasket togene, og bruger det igen. Vi supplerer, når det er nødvendigt, med regnvand, som vi opsamler i en tank udenfor. Her har vi et konkret eksempel på, hvad vi gør for at nedbringe energiforbruget. Vi har netop modtaget en sending solceller, som skal placeres på toppen af den bygning bag mig. Det er den fremtidige administrationsbygning for Cityringen. Mens vi bygger, så tager vi en række hensyn til miljøet. Det er alt fra, at vi ude i Nordhavnen har lavet tussehegn for at beskytte den fredede skrubtusse, der bor derude. Vi tager også hensyn til fredede planter. Et eksempel er vandaksen i Sortdamsøen, som vi på grund af etableringen af en arbejdsplads har fjernet midlertidigt. Når arbejdspladsen så ophører, så genetablerer vi økosystemet. Det er også så spændende, det er størrelsen og den fremtidige påvirkning, som det vil få i København for hele transportsektoren. Vi bygger ikke kun for os selv, men også for vores børn og børnebørn. Og det er jeg faktisk stolt af.